Hej og velkommen til Game Booster og Charlie. Vi er begyndt på en ny episode med Iceland. Så er episode 1. Har vi lige begyndt? Yes. Har du noget at sige, Game Booster? Jo. Okay. Ikke så meget, vi går bare i gang. Begynder jeg bare lige at fælde det her træ her. Yes, yes. Fælder lidt dirt her. Man fælder lidt dirt. Jo. Laver du Jeg er den færdig. der generator der? Det skal jeg nok. Jeg bare lige at hugge lidt med dirt. Død. Sådan. Så skal vi bare lige gøre til der. Sådan her. Og sådan her. Okay. Skal jeg ikke falde ned og dø? Det bliver sidste gang. Sådan. Sådan. Okay. Nu bare sådan. Så. Der. Så er generatoren på plads. Okay, laver du sådan en tak. Prøv hvad jeg skal op der. Lad bare lidt være. Prøv det bare. Har vi Så jo. skal jeg. Ja. Sådan der. Nå. Okay, planter lige et nyt træ. Bum. Lad os gå så lave. Bare en hakke. En hakke. Så vi kan hakke noget cobblestone. Nej. Jeg er virkelig god til at smide tingene ud over. Yes. Bare 2 hækker der. Så, hyggeligt. Ush, det var heldigt. Jeg tror der er lidt lag på serveren. Ja. Så er der lidt en stone hacket. Hakke cobblestone. Okay, jeg står her. Vi skal gøre vores ø større. Ja. Ja. Bare bruge noget stone, så skal jeg nok på. Skal bare lige have Jeg har 3 stykker cobblestone. good. 5, Jeg har en stenhakket. 6, 7. Nå, jeg kan lige tage den her. Jeg skal ikke. Au. Ja. Hvad med dig? Jeg drukner. Sådan. Du må godt bare hakke. Hvad? Du må godt hakke det. Ja, jeg skal nok. Hak den. Det er da en vildbasse, det her. Jeg fik den. Du ved godt, vi har failet, ikke? Der kan ikke komme. Vi skal have et græsblok. Er der ikke Iceland Shop? Ja. Wow. Der er jo warp shop. Prøv lige en warp shop. Køb en græsblok, hvis du kan. Vi kan ikke få noget græs. Her. Så den der. Og det er lag. Ja, skal lige se, hvor mange money har vi. 250. Bare almindelig græsblokke. Ja, der skal være græs på. Hvor mange? Bare en.
Nå, koster også 100 kroner. Det er for dyrt, men sådan er det. Så bare sæt den ned i Hvordan? jorden. Det er også en lille... Det men nok lave lidt flere episoder med Iceland og så videre. Sådan. Ja. Det kunne være rimelig sjovt. Hyggeligt. Jeg har 25 nu. Er det her træet skal stå, eller hvad? Nej, det er bare så der vokser græs ud over det hele. Der kan ikke vokse græs, hvis der ikke er noget græs. Nå, det vidste jeg ikke. Det ved du så nu. Yes. Det er deres træ, det skal bare vokse nu. Ja, var det. Ja. Ved du hvad din hak tilbage? Stone har du. 29. Vil du have noget, så du kan bygge større? Hvad? Her. Tak. Skal jeg lave en større, eller hvad? Ja. Ding, dong, dang, ding. Jeg skal også bruge lidt til noget hakket og så videre. Jeg har nok til at... Jeg går ikke helt tør. Det er en tilbage. Så. Dumt sted at placere en kiste, men... Får lige placere en eller andet sted. Placere en lidt andet sted. Jeg skal bare have kisten. Ja. Kan du ikke plante noget mad? Plant nogle... Ja. Har vi en det kan. seeds? Jeg skal bare lige have lidt... Vi har en crafting table her. Sådan. Nu skal vi bruge sådan en kalkuside. Ja, cirka det er plan. En chest? Nå, sådan en der. Hvad hedder det? Det er ikke sådan... Det er en hav. Hav. Nå. Osterlag. Kom lidt oven i serverlag. Hvad skal jeg plante? Melon? Ja, jeg er lidt sulten. Jeg er sgu lidt sulten. Det er ikke sjovt. Nu må jeg bare prøve lidt på det. Jeg har 2 meloner. Okay. Hvis det skulle gå helt galt, så må vi tage lidt flere meloner, sikkert. Ja. Så. Kan du se, hvad level vores Iceland er i? Hvad? Kan du se, hvad level vores Iceland er i? Ja. 2 er den, ikke? Ej, shit, jeg skulle lige til live. Men pokker ser man det. Ja, er det ikke bare Iceland level? Jo, tror jeg. Eller Iceland Info. Nu prøver vi lige Iceland info. Yes. Der kommet lidt mere. Der er ikke noget lige med levels. Nå. Nej. Det er lige meget. Og så skal den der... Er det Skal du have noget mere cobblestone? Cobblestone? Eller brosten. Som det hedder på dansk. Kan jeg godt slå dig i hovedet? Nej. Test non-PvP. Ej, nu røg jeg ud over. Oh my god, du mistede ikke lige vores ting, vel? 32 cobblestone. For helvede. Jeg er nødt til at ryge over. Du skal sgu også nødt løbe ud over kanten. Hey. Oh my god. For helvede. Det er til mig. Det vil sige, jeg havde ikke med cobblestone. Eller 3. Nu skal jeg ikke ryge over kanten mere. Jeg står bare, jeg har cobblestone.
Og der lægge ting i kisten. Men ja, vi skal lige have hugget den cobblestone og så. Shit. Så venter vi på den der melon her, den gider vaks. Tak. 18. Og de tre her, de gider springe mig i luften. Den der hakke ikke snart at dø. Jo. Prøv lige at lave en ny. Den er næsten ikke noget tilbage. Men jeg er også en træhakke. Vi kan lige starte med den der. Støtte på den der. Og så lige den der. Så skal vi bare vente. Så hvis vi skal have mur og hegn og alt muligt, for jeg ikke skal ryge ud over kanten. Jeg har sådan 4 meter høje. Så ser du ikke hoppe ud. Og jeg har 20 stykker her. Ja. Så har vi 45. Skal jeg bare begynde at bygge større? Ja. Så sætter jeg den der. Og jeg tror også vi stopper her. Så ses vi i næste episode. Husk at subscribe og kommentere og sådan noget. Yes. Bye bye. Goodbye.